kan være mange grunde til, man er asocial. En kunne være, hvis man var hjemsøgt af onde ånder. AKV, skrækindjagende scenarier udspiller sig i pæren på mig mere end hvad de plejer. Tegner pejlemærker, peger mig en vej, der er usædvanlig. Jeg er ræd for, den skal ende et sted, der pisser ubehageligt. At min bog skal lukke i på mega gyselig manér. På en måde, så den skyggeklædte styggeste han lærer. Den uhyggelige Emir med knoppen klørende i vores globus. Aksen tripper på mit sind, men jeg forsøger at holde fokus. Forsøger at manøvrere mig gennem hans dystre hokus pokus. Forsøger at finde fred og ro i sjælen af mit korpus. Overblikket over situation, mit ser utrolig færd. Mine næver gør at grebet er uroligt om mit svær. Ikke fortrolig med en vær, for faren lurer overalt. Inficeret menneskesamfund siden før det mur jeg faldt. Djævlen hengemt i detaljen, som de fleste blik ikke ser. Stirret lige ind i hans grimme fjæs, tvivlede ikke mere. Nogen vil sige det paradok i alle hallucination. Når vi fanger os i glimten i den skjulte dimension. Al-Gaib eller Sheol, der hvor djinnerne huserer, derfra de manipulerer, derfra Iblis han regerer. Nogen vil sige det paradok i alle hallucination. Når vi fanger os i glimten i den skjulte dimension. Al-Gaib eller Sheol, der hvor djinnerne huserer, derfra de manipulerer, derfra Iblis han regerer. Der er en virkelighed, som transcenderer vores dunja. Vi er kosmisk strid med ånderigheds regerende onde sultan. Han behøver ikke en guldring for at se os transmittere onde idéer til vores snaps, manipulere, korrumpere. For at lære, der blev vi skabt, og hans arter røg lys ild. Længe før vi selv blev til, var han øverste af djinn, den mest hengivne til vor herre. Få den ære at være med til Adams skabelse, begyndelsen af hele menneskeheden. Men han nægtede bøje sig for denne verdens nye aftag. Genstridig og stedig vil heller rivalisere, som bliver af sig selv til Iblis satan, der evigt pynser på at mislede mennesket, korrumperer os med synder. Jalousien over Guds gunst til vores unikke skabning resulterede i et bittert had og evig led planlægning imod os, sågar indefra. Igennem vores karin, sågar igennem religion. Så værn om jeres din. Nogen vil sige det paradok i alle hallucination. Når vi fanger os i glimten i den skjulte dimension. Al-Gaib eller Sheol, der hvor djinnerne huserer, derfra de manipulerer, derfra Iblis han regerer. Nogen vil sige det paradok i alle hallucination. Når vi fanger os i glimten i den skjulte dimension. Al-Gaib eller Sheol, der hvor djinnerne huserer, derfra de manipulerer, derfra Iblis